Nu kan der jo meget let opstå myter omkring sådan et menneske som Martinus. Ja. Og, hvad gjorde han for at imødegå sådan nogle myter? Ja, han, det var jo absolut hans mening, at han skulle jo ikke på nogen som helst måde tilbedes eller noget som helst i den retning der. Sådan skal livet ikke være. Det var bestemt hans opfattelse, så det gjorde han ikke. Og det er formentlig en af grundene til, at han jo aldrig satte sig selv i relief i forhold til omgivelserne på en sådan måde, så han kom til at dominere. Det gjorde han aldrig. Det gjorde han ikke. Fordi han mente jo, at alle levende væsener er lige meget værd. Og han elskede at fortælle de her historier fra dengang, han var majorist. Og sådan ganske jævne ting. Og i hele taget, han elskede ganske jævne mennesker. Jeg kan huske, at jeg læste Dalai Lama, har jeg været meget optaget af. Dalai Lama, han havde det faktisk på samme måde, når han kom rundt. Han ville ned til køkkenpersonalet, og han ville tale med gadefejeren osv. På samme måde, man kan sige, så han ville tale med jævne mennesker. Han elskede jævne mennesker. I de år gik han jo rundt her og var på stedet. Ja. Mærkede du, sådan, at han spredte en særlig atmosfære? I høj grad. Ja, ja. Det gjorde han. Han var jo altid meget. Han kom gestikulerende med sin spacerstok og var meget åben og snakkede og så videre. Så det var han. Han var en meget vigtig person. Selvfølgelig var han det for folk. Men jeg har aldrig følt nogen dyrkelse på den måde. Det må jeg slå fast. Ikke? Han var jo ikke en person, men man gik og dyrkede. Altså ikke i hvert fald der, min far og den familie og de venner, de havde. Det var ikke den holdning, det drejede sig om. Det drejede sig om at diskutere og undersøge hans tanker og læse hans bøger og sådan noget. Ikke? Det var ikke nogen dyrkelse. Sådan så opfattede jeg det fra deres side. Og det tror jeg heller ikke Martinus på nogen måde ønskede. Ja, det ved jeg. Og det, der slog mig, det var egentlig hans store folkelighed. Og det er jo sådan, at han var et varmt menneske, et hjerteligt menneske, og han var jo nordjyde oprindeligt. Og så hele den, det kunne jeg som vest-midtjyde fra Grindsted i Midtjylland, det synes jeg, det ramte fint ind i min sådan bølgelængde. Så han havde den der folkelige dimension. Hellere være sammen med en livsglad kødspiser end en fanatisk vegetar, som han plejede at sige. Så han kunne finde på at sige sjove ting, når han gik med. Når han blev gammel, så kunne han sige, ja, nu begynder jeg at gå og vakle her ved gravens rand. Og så han havde sådan noget livsbekræftende over sig. Det vil sige, som menneske, der synes jeg, at han havde den der varme, folkelige, den der menneskelige dimension. Det var meget tydeligt at opleve. Vi var kun med på nogle ture, men jeg har da personligt kørt ham. Og jeg kan da huske én ting, og det var, at han påpegede, at der var jo ingen grund til at køre stærkere, end nødvendigt var. Så jeg tror nok, at det ungdommelige sind, sådan, nå ja, så kører vi stille og roligt, vi har en værdifuld last med bagi. Ikke? Men ellers så var Martinus jo en, der hele tiden var opmærksom, se og holde dig op og prøv at lægge mærke til, og han var jo altid på. Og så var han jo meget almindelig. Altså at kunne snakke mere om helt almindelige ting. Nogle gange nogle ting, som jeg ikke vidste noget om, sådan, han har læst i Billedbladet eller et eller andet. Det var han jo meget almindeligt menneske. Og jeg følte, at han var utrolig nem at være sammen med. Men Martinus læste jo ikke bøger, eller i hvert fald meget lidt. Ja, det gjorde han ikke. Nej. Det selve livet. Det var jo det, der var hans virkelige oplevelse. Og han havde jo en enorm indsigt i, hvad livet er for noget. Det er sådan, har jeg i hvert fald opfattet det. Det har han så. Der var jo ikke nogen særlig grund for ham til at sidde og læse bøger. Det var der ikke. Og det mener jeg heller ikke, han gjorde. Men vide det med sikkerhed, det kan jeg jo ikke.
Ja, for det er jo meget interessant, at et så begavet menneske som Martinus jo ikke, han vidste jo, han, den der, skal man sige, almene dannelse med bøger og Shakespeare og Goethe og filosofer og sådan noget, det var, vidste han jo ikke særlig meget om. Nej, slet ikke. Ja, han læste jo familiejournalen. Ja, ja, det gjorde han jo. Ja, ja. Og julehæfterne. Alt det der lampenskær og sådan noget, ikke? Ja, ja, det synes han jo var helt vidunderligt. Og med hensyn til hans føde, så var det også ganske almindelig vegetarmad, han spiste. Det var ikke, altså det gik han ikke så voldsomt op i. Og det, altså selvfølgelig har han talt om føden lidt i sine analyser, men det var ligesom han tænkte, det er der andre, der kan fortælle om det. Det bruger jeg ikke kræfter på. Der er så mange andre ting, jeg skal. Vi måler det jo ud fra vores traditioner. Va? Og han havde jo ikke så læst alt det, som de fleste dannede mennesker har læst. Va? Og det var jo også det, der skete en gang, når han... Det var vel gerne Larsen, som havde blivet bekendt med redaktør Kavling, var fra Politiken, og han ville gerne træffe Martinus og snakke med ham, og så siger Martinus, ja, men han ville, at han først skulle læse første bind af Livets bog, fordi alt det han ved en masse om, det ved jeg ikke noget som helst om, og alt det jeg ved en masse om, det kender ikke han. Så men det var vel også fordi, at det skulle bevises med eksemplets magt, at den slags viden som Martinus fik, den kan man alltså komma till genom sig själv. Alltså att det är ju en moralsk betingad viden. Den är ju, och så behöver man ju inte läsa längre. Va? Martinus var inte litterär, för det var inte sådan, jag indtryk, att han läste inte böcker. Specielt. Nej, han læste nok visse bøger, han fik eller lånte af venner, der påpegede forskellige interessante ting. Men ellers, nej, det var der åbenbart ikke hverken behov for eller plads til i hans bevidsthed. Det var som om, at når man først havde fået den kosmiske bevidsthed, så var der så meget at arbejde med, at andre ting nærmest ville være forstyrrende. Også som han jo selv har fortalt i sine erindringer, bare det at spille for meget klaver tappede hans bevidsthed, eller den del af bevidstheden, der gjorde ham i stand til at lave sine analyser. Og han blev jo meget styret. Altså, vi ved jo også, at han har fortalt os, at i starten, da han skulle finde ud af, hvad hans plads nu på dette jordeliv var, så blev han forhindret i at læse andre bøger. Han måtte ikke begynde at sætte sig ind i en eller anden speciel filosof, eller en anden, eller en religion, eller hvad ved jeg. Han blev bremset i det, fordi det var jo så også fordi, at han fik den store opgave at komme med sine egne analyser. Så han blev mere eller mindre styret jo, og det vidste han godt. Og han var jo selvfølgelig åben over for det hele tiden. Men jeg vil jo også sige, at Martinus siger, at den som vil møte mig, kan gøre det i mine bøger. For der møter man hans ande, hans medvetande. Og det er jo det som er det vigtige, ikke det her fysiske uttrykket. For det er egentlig bare et fysisk kamouflage, han havde her. Men det är klart att även genom det kamouflaget så kunde man känna att det strålade igenom just den här kärleken, värmen. Det här att han tog en direkt till sitt hjärta och att han var så enkel och så glad. Hade den humor han hade. Allt det här som gjorde att man kände det som att man... Alltså man kände ingen nivåskillnad när man satt och pratade med honom. Det var som att sitta och prata med vem som helst. Spänningarna försvann på det sättet. Det var ikke någon forskel på det om man har en høj och en högt lönad stilling eller man är arbetslös och fattig och så vidare. Det var ikke något problem set fra hans synspunkt. Så det var ikke sådan att han hellre ville undgå eller hellre ville omgås folk der var meget velhavende än han ville undgå eller han ville omgås folk som ikke var det. Der var overhovedet ikke nogen
forskel i hans oplevelse af andre mennesker. Det var der ikke. Og det er da også efter min opfattelse, sådan livet skal blive. Han ville gerne tale om alting. Selvfølgelig svarede han altid om alle åndelige ting, men han elskede også at snakke om hvad som helst. Og man kunne jo føle, at han var lige interesseret i os alle, og han var lige interesseret i at svare korrekt på alting. Og lige godt humør, og med samme energi, ligesom kunne han sidde og svare på et helt banalt spørgsmål om, hvad han spiste til morgenmad, eller hvorfor han havde den farve skjorte på, eller om han gik op i tøjspørgsmål, eller han gjorde det grundigt, kan man sige, og synes aldrig åbenbart, som jeg oplevede, at noget spørgsmål var for banalt. Han var sit værk, også i sin væremåde. Han var, jo, men altså, det var jo det, han kunne jo ikke sådan gå og tage favoritter her. Han havde jo sin kosmiske bevidsthed, så han gik ikke rundt og havde yndlinge. Han holdt af os alle sammen. Han var ens over for alle. Men selvfølgelig var der nogen, der skulle drøfte med ham, når der skulle laves noget, og strukturen herude og så videre. Så de kom jo måske lidt nærmere på livet af ham. Martinus har hele tiden sagt, også til dem, der har haft lejlighed til at møde ham, det er analyserne, der drejer sig om. Det er det, jeg har skrevet. Det er mit værk. Det er ikke mig som person. Og det har han jo... Selvfølgelig er det et privilegium, men alligevel er det jo sådan, at Martinus hele tiden har forsøgt at holde igen på, at vi må ikke blive for glade for ham. Det er analyserne, vi skal fæstne os ved. Det er værket. Det har han sagt ustandsligt. Og han har også sagt, at det er ikke de høje analyser, han kommer med. Dem er der i virkeligheden ingen af os, der rigtig kan forstå. Selvom nogen underviser i dem, så kan ingen af os rigtig forstå dem. Det er brugen af hans analyser i dagligdagen. Det er det, som I skal bruge mit værk til. Og det er den måde, I skal takke mig på. Det er ikke ved at komme og sige tak til mig. Eller ved at give mig gaver eller rose mig. Det er ved at prøve at leve analyserne i dagligdagen. Han kunne vel også se igennem mennesker. Hvis han mødte mennesker, kunne han vel næsten sådan gennemskue dem på en helt særlig måde. Ja, jo, men han sagde, at han måtte ikke bruge sine evner på den måde. Det måtte han ikke. Det gjorde han ikke, nej. Så han kunne lukke af, altså, så det ikke generede ham. Han var meget tilbageholdende med at gøre reklame for sig selv. Jo, altså for ham var det ikke hans person, det var hans arbejde, hans litteratur, hans sag, som var det afgørende. Han sagde, jeg besyger ikke noget, det er mine værker, der betyder, mit litteratur, som betyder noget. Altså, han var ikke højtidelig, han var meget generøs og lattermild og uhøjtidelig, vil jeg sige. Han var ikke en guru, der sad på en pude, og han sad og grinede med os alle sammen. Og, først var jeg imod overhovedet at træffe ham, og nogen sagde, jamen du kan ikke sige nej til at træffe Martinus. Men det var ligesom min anti-guru indstilling. Ja. Men han var jo ikke en guru, altså han kom med nogle analyser. Det var jo interessant med Martinus, at han var meget omhyggelig med at sige tak. Og han har faktisk også brugt meget af sin tid som skribent på at skrive takkebreve og takkekort. Og man ser også, når han var i udlandet, at han skrev postkort og breve til en lang række medarbejdere. Og man kunne næsten synes, det var spild af tid, at han skulle hellere have skrevet på værkerne. Men han lyste og varmede, og det betød jo meget for de mennesker, som fik de her breve og de der postkort. Og ja, man kan næsten sige, at det var måske en god investering, for de blev så inspireret og glade, så de ydede jo en kæmpe arbejdsindsats. Og ja, for eksempel nu har jeg lige været op i Martinus Center Klint her med påskearbejdsholdet, og han var meget omhyggelig med at sige tak, og nogle gange kørte han derop og holdt et lille foredrag og takkede arbejdsholdet og takkede de unge mennesker, som havde hjulpet til. Når nu I sådan gik, du siger, at I gik tur langs stranden, og I gik i skoven og sådan, altså I unge mennesker der sammen med Martinus, gik man så sådan og snakkede hyggeligt med hinanden og havde det rart sammen? Ja, absolut. Og
Altså både snakke, altså især snakke sådan hverdagsting, når vi gik derud. Men når man så samlede sig og sad i kreds, så var det analyserne og mere tunge ting, vi snakkede om. Men ellers så kunne man, altså det var jo sådan altid, at hvis man skulle snakke analyser med Martinus, så skulle man selv indlede. Hvis man mødte Martinus, snakkede med Martinus startede aldrig på at snakke om analyser. Han missionerede ikke. Han kom kun ind på at snakke om analyser, når man havde brug for det og ønskede det. Og når man så kom og sagde, I Martinus, jeg kan altså ikke forstå det her. Kan du ikke forstå det her? Jamen, det er så let. Nu skal du bare høre. Og så fik man så et meget pædagogisk og meget detaljeret gennemgang af det der, man ikke kunne forstå. Var Martinus interesseret i kunst? Ved du det? Det vidste jeg ikke, men jeg har jo set i de der bøger, kursbøger, at han selv malede ganske godt fine billeder af dyr, for eksempel. Jeg synes, det var så imponerende. Han har haft både evner til at tegne og til at spille, men han måtte ikke, især ikke spille, fordi det tog for meget af hans tid og opmærksomhed osv. Han skulle holde forbindelsen. Det er altså det indtryk, jeg har, og tror, at det var sådan, han ikke. At det var ikke tilladt. Og det der med at tegne, der har han jo været en god modtager af hjælp til at tegne de her symboler. Og det må have været vanvittigt svært i begyndelsen, vil jeg tro. Og det er jo et fantastisk godt resultat. Det er det. At hænge tankerne på. Det er jeg meget glad for. Men han var da glad for alle disse tekniske fremskridt, der kom. Men de kom jo alle sammen for sent for ham. Mange af de ting. Jeg mener, disse fine symboler, som Martinus har tegnet meget præcist, de er jo tegnet med en stor tømmerpasser, disse her. Ikke sandt? Hvor han havde bundet en rysefjer på og alt det der, ikke sandt? Han har jo måtte klare sig med meget primitive midler. Først da han ikke havde brug for det mere, så fik han en tegnemaskine, ikke sandt? Som arkitekterne bruger jo. Men det var jo for sent. Han havde tegnet alle sine symboler på det tidspunkt der. Og da jeg så havde holdt mit lille foredrag, så næste gang, tror jeg det var, der sagde Gunnar Larsson, at Martinus gerne ville snakke med mig. Og så var jeg oppe og tale med Martinus, og Martinus talte jo meget og spurgte mig sådan om forskellige ting og så videre. Og så kan jeg huske, så på et tidspunkt, så tog han ligesom mine hænder. Og jeg forestiller mig, at han ligesom har tunet ind på mig. Og så endte det med, at han sagde, jamen, de får meget med vores sag at gøre, sagde han så. Det var jo dejligt. Kan du huske hans håndtryk? Det kan jeg godt. Det er jo det samme, som jeg sagde før, karismen, som han udstrålede. Og den fik man jo gennem hans håndtryk. Og man kan sige, at du spurgte før, om han aflæste en. Så vil sige, så aflæste han det måske i det, han fik ens hænder. Fordi der var ingen tvivl om, at det var et håndtryk, som var til personen. Den person, som han gav hånden. Han var ikke på vej videre til den næste, før han var færdig med at give hånd. Og det er der jo mange af os, der er, når vi sådan giver hånd og skal give til mange. Men Martinus var der til stede. Følte du, at Martinus kunne se ind i dig? Fuldstændig. Fuldstændig. For en gang, hvor jeg var sammen med ham, der havde jeg en periode, hvor jeg havde det ikke så godt, og jeg troede faktisk, at jeg var tæt på at dø. Så tog Martinus mig i hånden, og så sagde han, jamen, de lever jo hele livet ud, altså et langt liv. sagde han faktisk. Så det følte jeg, altså, han kunne. Det var slet ikke noget, jeg spurgte om. Det har været noget, han selv kunne se. Men ved at tage dig i hånden og mærke dine energier, så kunne han altså, så kunne han ligesom stille ind på dig. Ja, åbenbart.
der, for jeg havde nok et års tid der. Jeg tror faktisk, nu må det være slut. Nu kan du ikke mere. Og nu sidder du her og blevet over 70. Ja, nu sidder jeg her og blevet over 70, ja. Så det er gået meget godt. Og hver gang vi drøftede de emner der, så endte det jo med, at Martinus grubgrinede. Han syntes, det var så morsomt at drøfte sådan nogle alvorlige problemer omkring død og begravelse. Så det tog han jo ikke særlig tungt, og han havde mange morsomme bemærkninger om det. Han kunne for eksempel sige, jamen, vi står alle sammen i en lang kø foran dødens port. Jeg står meget langt fremme, og så skrubgrinede han. Nu døde min far sådan relativt tidligt, og blandt andet han fik en blodprop i hjertet, som han døde af pludseligt. Så han lå på hospitalet ganske få dage, inden han døde. Og der var Martinus så inde, og han var også inde og snakke med min mor og familien, og det husker jeg tydeligt. Jeg husker tydeligt den formidling, jeg husker min mors ro, da Martinus havde fortalt hende, at hun behøvede ikke at være urolig, fordi han havde besluttet sig. Han skulle ikke være her længere. Og han havde ikke tænkt sig et liv i kørestol. Så sådan var det. Og det tog han med et smil. Det var den mest... det var jo en enkel forklaring. Og det der, det blev formidlet videre til mig. Der var jeg jo... der har jeg været 24, da han døde. Så det var bare naturligt. Det var ligesom det plejede at være. Når Martinus har sagt et eller andet, så var det... Det var nok rigtigt. Det vil sige, at Martinus kunne faktisk i den meget svære situation hjælpe både din mor og dig, og måske også din bror, til at tage et så alvorligt slag på en god måde. Det synes jeg. Altså, han formidlede jo noget bag om det hele, bag om ordene, kan man sige. Og det har jeg mest, det er noget, jeg har oplevet fra jeg var barn, gennem mine forældre, tror jeg, allermest. Og ikke så direkte fra ham selv, men gennem dem. Deres måde, at jeg kunne simpelthen mærke på dem, at de blev rolige, og så blev jeg også rolig. Så han har jo helt sikkert haft en kraft og et lys omkring sig, som har nået os. Kan du huske nogle ting, din far har fortalt om Martinus? Dengang min far blev så syg som 50-årig, jeg blev meget, meget syg, og der var Martinus besøgte han Martinus ham og sagde til ham, at du bliver rask, du skal nok blive rask. Og det gjorde han så også. Og det var jo en utrolig trøst fra min far. Jeg har billeder af, hvor han står og taler med Martinus, og de talte selvfølgelig meget om analyserne, min far havde en stor respekt for ham selvfølgelig. Det havde folk dengang, ikke? Altså Martinus var en, man ligesom... Jamen han havde jo også selvfølgelig kosmisk bevidsthed, men man gik rundt i Kundalini som en ganske almindelig mand, som venlig og mødekommende mand, som vi andre oplever det, ikke? Men det er klart, at der var jo respekt omkring ham, ikke? Og min far var da glad, når han havde haft en samtale med Martinus. Men det er det, jeg kan fortælle dig om det. Hvad han ellers sådan præcis har sagt, det kan jeg ikke sige, vel? Men det blev min fars ståsted resten af livet. Men Martinus besøgte din far på hospitalet? Ja, det gjorde han, og han var... Det gjorde han, og også skrevet en lille hilsen til ham i en bog, han har givet ham der. Men... far var syg, og det var langvarig, meget langvarig smertefuld, men han blev faktisk nogenlunde rask, men altså ikke helt rask, fordi han skulle gå og tage kortison rest af sit liv, og han fik kortet benene af. Men det var efter Martinus døde. Men han var altså omsorgsfuld, og han var også hen hos min mor på et tidspunkt og spørge, hvordan han havde det. Og så sagde han så til hende, at mor var meget ked af det, fordi far havde det så meget dårligt. Han var livstruende situationer mange gange. Men så sagde han så, jamen han bliver rask. Det sagde Martinus til. Og det blev han jo så også delvis. Ikke? Han reddede så livet. Ikke? Men om det vil jeg slet ikke. Det er ikke sådan, jeg vil sidde og gøre ham til klog mand eller mystisk. Men det blev mor i hvert fald glad for at høre dengang. Ja. Og
Og noget, som jeg husker meget tydeligt, som både Peter Sager og min far, Poul Jørgen, var meget overbevist om, det var, at når de døde, så ville Martinus stå og tage imod dem på den anden side. Og der var det også meget interessant, at min far faktisk døde på Martinus' fødselsdag. Så han fik faktisk opfyldt det ønske, det er jeg helt sikker på, at han blev taget imod af Martinus over på den anden side. Og jeg kan også huske, at både mine forældre og også min onkel, og også min første kone, der var syg, at de var egentlig ikke bange for at dø, altså, men de var bange for måden, hvorpå man skulle gå herfra. Og derfor var det vigtigt, at han ligesom tog imod en over på den anden side. Så det forventer jeg også, at når jeg engang skal bort herfra, så bliver jeg taget imod. Ved du, om Martinus nogensinde har talt om det, om han har sagt, jeg skal nok være der? Ja, det har han sagt til Peter. Det har han sagt. Og det har han også sagt til min far, at, når, at jeg skal nok tage imod jer, når I dør. Fordi det er jo bare en ny fødsel. Altså, det er jo ikke en død, som i almindelig forstand. Det er jo en fødsel til noget nyt. Men altså på den måde hjalp han altså, jeg er helt sikker på, at han hjalp min farbror til at få en værdig tid til sidst, vil jeg sige, ikke? Og selvfølgelig også at komme over på den anden side, hvad jo var skræmmende for sådan en ung mand. At han så havde kosmologien med sig, så han helt sikkert fik hjælp, det er jeg overbevist om. Og så min far, han fik det som gave, ikke? Ja, ja. Ja. Jeg ved også, at i de første år, efter han havde haft sin indvielse i 1921, der skulle han jo til at formulere sig, og der talte, jeg tror han sagde til Lars Nibelvang, at det er som om, det blænder mig,
den kosmiske verden, når jeg skal til at omskrive den. Talte han nogensinde om de år der, fra 1921 til begyndelsen af 30'erne? Ja, altså han kom jo ustandsligt til at tale om de første år, om Nibelvang, men også hvad der var sket omkring teosofi og antroposofi. Han talte om Herr Stein og Fru Stein og Bernhard Løv og andre ting, der var oppe i tiden. Det vendte han gang på gang tilbage og fortalte om ting, han havde hørt dengang. Men ellers noget af det, man så bliver klar over senere, det er jo ligesom, hvordan han har fået lavet sit verdensbillede. Det tog jo cirka 3 år for ham, ligesom at få det formuleret i sin bevidsthed. Men det var helt klart allerede dengang, hvordan det hele skulle hænge sammen. Man lavede jo en for os ufattelig plan, som giver sig udtryk i, at han lavede dette symbol nummer 43 over livets bog. Hvad kommer alle disse 7 bind til allersidst at indeholde? Og at han kan lave et symbol over det i 1933 og forfølge hele den plan flere årtier bagefter, det er jo tegn på, at han har haft et kolossalt overblik over det hele. Ja, for de år der fra 21 til begyndelsen af 30'erne, det er underligt sådan mørke. Man ved ikke så meget om, hvad der egentlig skete med Martinus i de år. Det er ikke dokumenteret. Nej. Han skrev jo en lille smule dengang. Han begyndte jo tidligt i små grupper at holde nogle foredrag, men hans egentlige virksomhed, den kommer jo først i gang, da han i 1932 udgiver Livets bog 1, som jo så i de efterfølgende år meget hurtigt bliver fulgt op af Den ideelle føde, Påske og Bisættelse. De kommer jo så i årene 33, 34, 35. Så det er de Livets bog 1 og disse 3 små bøger, hvis man ellers skal kalde dem små. Det er jo så det, som er den start, som vi andre har at iagttage som begyndelsen på hans virke. Der var jo tale om en masse former for vekselvirkning med Lars Nibelvang, som jo i en periode gik på, om det nu ikke var rigtigt, at han snakkede nogle forskellige ting igennem med Lars Nibelvang, og så stillede Lars nogle spørgsmål til Martinus, så skulle Lars skrive en hel masse af det ned, hvor det jo så ender med, at Lars Nibelvang siger til Martinus, jamen du skal selv skrive det hele. Og det er jo en ting, som i dag er helt utrolig vigtig, at vi står med et verdensbillede, som Martinus selv har nedskrevet fra ende til anden. Hvis man kigger på de andre åndelige opfattelser i verden, alle de andre former for religioner osv., jamen, de er jo alle sammen karakteriseret ved, at der er nogen, der har skrevet ned, hvad nogen har sagt, eller hvad man har hørt, at nogen har sagt generationer bagefter. Men her har vi, som et af de epokegørende træk ved Martinus verdensbillede, at han selv har nedskrevet og kontrolleret hver eneste sætning fra A til Z. Og det, der var det primære, det var jo livets bog 1-7. Det var nok til, at jeg kunne dø på det, sagde han. Har han nogensinde talt om de der år fra 1921-30, hvor han jo ligesom øvede sig i at skrive? Ja. Det er sådan år, som vi ikke ved så forfærdeligt meget om. Ja. Men det er mit indtryk, at det var læreår for ham, hvor han ligesom lærte sig selv at sætte form på det, han har oplevet i sin indvielse. Ja. Og altså simpelthen også proportionere det arbejde med for han var jo ikke, han var jo ikke, havde jo ikke nogen særlig uddannelse, han skulle også lære at formulere sig. Ja. Altså han oplevede jo først og fremmest, at efter sin indvielse, hvor han oplevede det her kæmpe lys, tog bolig inden i ham, og han tænkte, jeg må da lyse overalt, altså de må da kunne se det alle sammen, det kunne de så ikke. Nogen kunne måske nok tænke, der er noget ved ham, men lige snart han kom ned, han havde en bog, så fik han en knaldende hovedpine, så han kunne ikke læse, det var udelukket. Og det kan han jo godt se sidenhen, at det får han ikke skulle få nogen påvirkning af nogen art. Det skulle være så rent som overhovedet muligt. Men han startede med at bare lukke op og så skrive. Og det blev et afsnit, der fyldte 3, 4, 5, 10 sider. Uden et punktum, uden et komma.
Og han havde så nogle venner til at hjælpe sig med at rette det her til. De sagde, Martin, det kan man ikke forstå det her. Det kan vi slet ikke rumme. Vi kan jo ikke koncentrere os så længe. Jamen, jeg er jo nødt til at have det med, siger han, for du kan nok forstå, det der, det fører det med sig, og det fører det med sig, og så må det rundes af med det der, og så gør det jo det der. Så jeg er nødt til at have det hele med. Nej, det må du altså lave om på, Martinus. Og det var hårde år faktisk, hvor han måtte lære, og stadigvæk den dag i dag, vil jeg sige, der oplever man det i vældig lange sætninger, han har. Men tænk så, hvordan det var, inden han lærte at styre det på plads. Ikke? Han nævnte så nogle pudsige ting også, at Lars Nibelvang blev ved med at ringe til ham mange gange og spurgte, hvordan går det? Og så siger Martinus, det går da fint, men nu har du ringet sådan i flere måneder og spurgt mig, hvordan går det? Vil du ikke fortælle mig, hvorfor du ringer til mig? Nå, jamen, så er jeg nok nødt til at gå til bekendelse. Det er faktisk fordi, at hver gang jeg har hovedpine eller fejler et eller andet, så når jeg ringer til dig, så forsvinder det faktisk. Så nogle ting fortalte han også. Og også lidt om, hvordan han selv jo havde også tidligt mærket, at han egentlig nok havde nogle psykiske evner, men ikke var klar over, hvordan han skulle bruge dem rigtigt. Og jeg tror, at den periode der fra 21 til 28, det er en periode, hvor han prøver lige at finde sit fodfæste og prøver at eksperimentere med forskellige ting, og egentlig også overvælde på en måde, af de ting, han ser, hvor han jo oplever, at han kan se direkte ind i mennesker, i deres syge organer, se hvordan og hvorledes det ser ud. Og så der var nogle ting, han talte om der, hvor overvældende det faktisk var. Han fortalte engang, at noget af det første, han tænkte på, efter han havde fået sin indvielse, det var månen. Han sad ude en aften på en mark og kiggede op på månen, og tænkte, hvad er det dog for noget med den måne der? Og så væltede hele månens historie ind i ham. Alle detaljerne om, at det var et klodelig, som var på vej til opløsning af altså sin fysiske organisme, og hele det liv, der havde været på den osv. Så fandt han ud af, at han skulle bare rette sine tanker imod det, han havde lyst til at vide noget om. Så kom det. Og det havde jo i starten også nogle uhensigtsmæssigheder, fordi det var ikke noget, han kunne lukke op og i for. Det lærte han meget senere hen. Men han færdes jo i det offentlige liv, og han vældig trang til at ville hjælpe mennesker. Og han fortalte, at han engang var på vej, jeg tror også, det er skrevet hans erindringer, inden han var brugt med en sporvogn, og sidder så over for en mand, og kan pludselig se, at manden har en meget syg lever. Og den erkendelse, det gør pludselig, at han bliver utroligt dårlig, og vakler ud på bagperronen og stiger af sporvognen, og ind på fortovet vakler og falder ned i en kælderskagt. Og ligger dernede, og der kommer så et par unge mennesker og hjælper mig og siger, nå, den er nok høj, hva'? Det var den jo ikke, han rørte overhovedet ikke alkohol. Men han havde problemer i starten med at kunne lukke af og beskytte sig selv. Så han mærkede en masse ting af, hvad andre følte og tænkte og var syg osv. I begyndelsen var det jo helt forfærdeligt, når han havde kunne se, hvad folk fejlede osv., når han tog de ture der. Der fik han efterhånden. Der måtte han lukke det ned. Han måtte lukke af, ikke sandt? Ja. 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 For vi skal jo opleve det, vi skal opleve. Ja, ja. Og det vidste han jo om nogen. Ja. Ja. Jeg kan huske, at han har fortalt om, hvor dårligt han havde det der til at begynde med, da han fået sin kosmiske fødsel, ikke? Når han kørte i bus og så folk, hvor dårlige nogen af dem var. Det følte han jo rigtig smertefuld på sig selv. Men det holdt jo så heldigvis op. Altså han havde så stor en indfølingsevne, ja. så han næsten kunne påtage sig, ja, andre menneskers, ja, smerte. Hvis han så en, som sad med en cancer eller sådan noget lignende, så gjorde det ondt på ham selv. Jeg tænker også på det, at han inkarneres i en tid, hvor både 1. og 2. verdenskrig foregår. Altså hele det enorme drab, det må han næsten have indkapslet sig selv for at kunne holde ud og være i den periode der. Jeg tror, det hører med til den tilvænning, som man også taler om, at han brugte, var det ikke 7 år, han skriver i biografien, han brugte på at nedtone sine klaverjante evner. Jo. Og det samme tror jeg, man skal sige om oplevelsen af
for eksempel fjernsynsbilleder af krigssituationer, eller film, hvor der er nogen, der bliver dræbt, eller nogen, der slagsmål, eller sådan noget. Ikke? Det kunne han ikke tåle til at begynde med. Han ville jo gerne gå i biografen som ung, for det var noget af det eneste, man næsten kunne havde at kunne fornøje sig med i sin fritid, men han måtte undersøge i forvejen, om der var vold senere i. Ikke? For hvis der var det, så kunne han ikke. Så kunne han ikke se dem. Men det tror jeg, han har måttet vende sig til, og det kunne han så efterhånden. Det, han fortalte jo, at han skulle gå på en biograf, han skulle gå og se en film, og så på den tiden, så havde de disse journalfilmer, som man startede med. Va? Ja, ja. Og der var det jo så dette klassiske galoppløb fra London, va? Hvor de springer over forhindringer. Va? Og det var jo en ægte film, altså det var ikke fiction. Va? Og der var det jo så en rytter og en hest som faldt, og hesten brækkede benet. Va? Og han var jo, Martinus, han kunne ikke tåle det, han nærmest besvimede. Va? Så han var jo så sart i den periode, så att han måtte jo træne sig op til at lukke af for disse kræfter. Va? Men han gik tit alene i biografen, og rundt omkring, der lærte de jo at kende ham der på Fasaden Bio, der... Det var der var sådan en hed, så nede på hjørnet af Bobs Allé og nogle på Sandvej. Når i alle fald, når han ringede derned, så var det meget ofte, dengang der var biograferne meget optaget. Og så sagde de, at der var optaget. Og så kunne hun ligesom høre, at det var Martinus stemme. Damen så siger, ja, er det Martinus? Ja. Nå, jamen, men så havde de en billet til ham alligevel. Jo, han var god kunde hos biograferne. Men han kunne vel først og fremmest lide lystspil, altså mundre film? Jo, men også nogle, mange med problemer i og med konflikter i og sådan. Men ikke så meget med cowboyfilm og alt det. Og det var ikke det. Men jo, han var meget, han kunne godt blive meget rørt, ja, og få tårer i øjnene. Ja. Og så siger han, at det var en god film, siger han, så han fik tårer i øjnene. Jo. Hvad var det egentlig for film, Martinus gerne ville se? Kan du huske det? Ja, han mente jo altså, at film, som var bygget over en eller anden roman, det var de bedste. Men han kunne også godt lide at se Morten Korch-film og sådan noget. Ja. Ja. Altså, der skulle ikke være for meget, meget blod og drama i det? Nej, og det kunne knibe med at følge med, hvis der var alt for meget med at bevæge sig frem og tilbage i tiden. Det kunne ikke rigtig følge med i. Vi var faktisk og så filmen De 10 bud. De 10 bud, var. Og jeg kommer jo ikke fra en så religiøs hjem og baggrund, så det religiøse var jo ikke særligt fremme i mig. Men vi var og så den her De 10 bud. Og jeg ville jo have mange flere spørgsmål til Martinus i dag, hvor jeg havde den gang. Hvordan reagerede han på den gamle? Det er jo en gammel Cecil B. DeMille film fra 50'erne. Ja. Ja. Hvordan reagerede han på den? Og sagde han noget om den, hvordan han opfattede det? Jo, men han elskede jo bibelhistorie, var. Ja. Og det gjorde han jo som lille dreng, var. Så når han gik i skolen, var. Jo, han elskede det, det bibliske historie, var. Det gjorde han. Jeg kan huske, omkring 1960, så færdede Martinus et fjernsyn. Han sagde, at det var den bedste gave, han havde fået i lang tid. Det var noget, det han havde allermest glæde og brug for. Ja. Så han kunne godt lide at følge med i, hvad der skete ude omkring i verden? Ja. Ja. Han, altså, jeg kan huske, at han var meget glad for at se nyheder på tv. Så hvis tv'et ikke virkede, så var Martinus ked af det. Det var nogle af de få hvilepauser, han havde. Det var noget, der var nyheder, som var meget interesseret i, hvad foregik rundt omkring i verden. Og netop som jeg sagde tidligere, vi snakker også om rockerne. Så hvad skal de her? Det er da
altså det er da en særlig type mennesker. Ja, sagde han, det må være nogle reinkarnationer af foranværende stammetyper, altså folk, der har stammekultur. Men de er altså her kun som gæster. Det er ikke nogen, de kan ikke følge med udviklingen her. De er som gæster for at udvikle vores retssystem. Så på den måde gør de en god ting. De kender alle smuthullerne, de ved lige præcis, hvordan de skal kringle udenom de forskellige lovgivninger. Og det lærer, så udvikler vi jo det og tager hånd om det. Så vi lærer at udvikle vores retssystem til fremtidig brug, fordi de er her som gæster i en kort periode. Ikke? Så på den måde havde han altid nogle spændende vinkler på hvad han sådan var optaget af. Og han var fulgt utrolig meget med. Og også, man kunne blive overrasket også nogle gange, og tænker, hvor sørger han det fra? Altså personspørgsmål også, hvor han anlagde nogle vurderinger, som viste sig at være ganske rigtige. Altså der var jo mennesker, som hele tiden også tænkte, at de skulle noget inden for sagen, eller havde en mission, eller så videre, så videre. Og der har der været nogle tilfælde, hvor han sagde, nej, det tror jeg ikke. Jeg tror det bedste, det er, at du arbejder for dig selv. Fordi sådan skal det være. Og det viste sig at holde helt stik, altså. Så han fulgte mægtigt med i tingene. Det var ikke sådan, at man kunne stikke ham blå i øjnene. På ingen måde. På ingen måde. Han var jo kolossalt på vagt over for, om nogen havde tendens til at sole sig i sagens lys. Hvis nogen ligesom fremhævede sig selv på baggrund af analyserne ved at holde foredrag eller på anden vis, det var han meget på vagt over for. Han ville ikke selv brillere, men han ville heller ikke have, at andre gjorde det. Der var noget med, at han kunne ligesom indstille sin bevidsthed efter, hvem han talte med. Ja, det er der ingen tvivl om. Det kunne han, ja. Jo. Hvilket indtryk gjorde han på dig der ved det første møde? At han var så glad. Ja. Og han var så jævn. Og altså, han strålede faktisk af kærlighed, vil jeg næsten sige. Altså, man var ikke så bange for ham, eller troede, man så op til en høj person osv. Og det var en meget behagelig møde, må jeg sige. Jeg kan huske, at senere, når jeg kom ind til ham, så kunne jeg herhen, hvor han jo boede, han på Rosenberg, der kunne jeg komme hen med nogle personlige problemer. Men lige så snart jeg var inden for hans afregning, så var det som om, der ikke var nogen problemer overhovedet. Jeg kan huske, at fru Ankerby, læge Ankerbys kone, holdt en gang en tale ved en af Martins fødselsdag. Og der kom hun ind på det her med, hvordan Martinus kunne indstille sig på alle mennesker. Hun sagde, jamen det ene øjeblik kan han ligge på gulvet og lege med et barn, og det næste, så kan han sidde og tale med min gamle mor, ikke sandt? Og så næste øjeblik kan han sidde og tale om åndsvidenskabelige evner. Så altså, hvordan Martinus havde den her bevidsthed, hvor han på en hele tiden kunne indstille sig på andre mennesker, det synes jeg. Det var meget karakteristisk for ham, det der. Så jeg har oplevet en hel del ting som med ham, som bevirkede, at han havde alle niveauer med. Han var den, som legede med børn og elskede børn. Ikke? Han kunne lege med dem. Den sødeste bedstefar, de kunne tænke sig, ikke? Eller han talte med professor Hahnemann på et helt andet niveau. Eller når jeg mødte, eller så Martinus en gang til mig, når Girard, Else Olsen, hun har lavet øllebrød. Har du ikke lyst til at spise øllebrød? Jeg siger, det er godt. Det er første gang, jeg har aldrig spist øllebrød. Jeg tænker, er det for noget øllebrød? Men når Martinus skulle spise det, så kunne jeg nok også spise det. Så jeg gik over, og vi sad der i spisestuen. Og vi snakkede så om forskellige ting. Så pludselig blev det ringet på klokken. Det er nok Per, sagde Martinus så. Og jeg lukkede op, og så kom Per ind. Ja, Martinus, undskyld, men jeg har et problem. Jeg er i gang med brevskålen, sådan set, ikke? Og nu har jeg, nogen har stillet et spørgsmål. Og jeg tror, det skulle være sådan, men jeg er ikke helt sikker på det. Kan du ikke? Så siger man til mig, hvad er spørgsmålet? Og så kunne det ske, at det første gang forstod Martinus, men det kunne også være, at Per må faktisk fra tre forskellige indfaldsvinkler forklare Martinus. Er det det, du mener? Jamen, det er faktisk meget nemt, Per. Og så begyndte jeg at forklare sådan og sådan og sådan. Ja, men nu har jeg forstået, sagde Per så. Så gik Per ned, så begyndte at skrive det ind på computeren. Men imens han skrev det ind, så blev han klar over, det er alligevel nogle spørgsmål, at jeg havde det ikke så klart. Så blev det igen ringet på klokken. Så kom Per ind igen.
ja, nu har jeg skrevet det ned, og det har jeg forstået. Men det er stadigvæk lidt utydeligt. Kan du ikke forklare det lidt nærmere? Jo, det er sådan og sådan. Jamen, nu har jeg forklaret det helt. Nu har jeg forstået det helt. Nu går jeg ned, og så skriver han det ned. Og det har jeg oplevet tit, at virkelig meget vanskelige spørgsmål, som så blev stillet, ikke? Så vi snakkede om det helt. Så pludselig så går han tunet om på et helt andet niveau, og med det samme der, ikke? Og det var så, han legede simpelthen. Han var en kunstner til at lege med forskellige niveauer. Det var det. Jeg blev inviteret til sådan et teselskab. Der var sådan en tradition med, at hver torsdag aften, så besøgte Martinus Sam Singlersen, og så var der teselskab, og det var så en fast stamme, og så hver gang så inviterede man så lidt nye mennesker, og så en aften, så blev det jo min tur. Og jeg havde på det tidspunkt lige bestemt mig for, at jeg ville undervise i fysik i gymnasiet, så derfor var jeg nødt til at studere astronomi et på universitetet. Og der studerede jeg jo så om Big Bang og kosmologiske modeller, og når man så skal regne med Einsteins relativitetsteori og andre forudsætninger, så må man til at regne med, at rummet krummer, og man kan ikke bruge den almindelige planegeometri, man skulle til at bruge en krum geometri, som sådan var ekstra kompliceret. Så tænkte jeg, fordi jeg lige var til eksamen i det, da jeg var det samme. I øvrigt fik jeg, nu med kosmologi, mit eksamensspørgsmål hed kosmologiske modeller, der i forbindelse med Big Bang. Og så spurgte jeg Martinus ganske kort, Martinus, er det rigtigt, at rummet krummer? Og det tænkte han ikke ret langt i år, så sagde han, nej, det er energierne, der går i kredsløb. Og det synes jeg var et meget interessant svar. Jeg synes måske, man kan sige, at der har jeg forvekslet årsag og virkning. Jeg opfatter det i hvert fald sådan, når Martinus siger, nej, det er energierne, der går i kredsløb. Altså, det har oplevet han som en naturlov, at energier går i kredsløb. De kan ikke gå efter en ret linje. Og det er også interessant, at naturvidenskab, de kan ikke beskrive universets, de observationer, det gør, de kan ikke beskrive det med en plan geometri, hvor der eksisterer en ret linje. De kan ikke. Så hvorfor krummer rummet så? Jo, det er fordi energierne går i kredsløb. Altså, rummet krummer ikke, men rummet er krumt, fordi energierne går i kredsløb. Det er jo sådan, den der. Men det, jeg var meget imponeret af, det var jo også, at Martinus, han svarede prompte. Det var ikke ret meget tænkende. Jeg tænkte, nu det her er et kompliceret astronomisk spørgsmål. Men det var han ret hurtigt. Nej, det er energierne, der går i kredsløb. Ja, ellers så talte vi også om mange af de forskellige symboler. Nogle af dem gik vi sådan lidt i dybden med, for eksempel hans symbol om evighedslegemet, hvor jeg synes, det var så spændende det, at en linje kan betragtes som et udsnit af en cirkelbue, når den føres mod uendelig. Og det har han jo faktisk foregrebet, og det er jo egentlig lidt Einsteins tanker om, at universet krummer tilbage i sig selv. Så jeg synes, det er jo meget spændende, at han havde tænkt og havde set mange af de ting. På et tidspunkt begyndte du da at spørge ham om ting sådan af mere kosmologisk art? Nej, det har jeg faktisk aldrig gjort. Han havde en vidunderlig evne til at tale om de ting, som jeg har gået. Jeg er mig dårligt bevidst, at jeg har gået og spekuleret over dem, men han havde en vidunderlig evne til at fortælle om kosmologien og svare, altså han svarer på de spørgsmål, jeg ikke stiller, vil jeg sige. Ligesåvel som han jo i sine skrifter svarer på de spørgsmål, som jeg ikke har fantasi til at stille mig. Og jeg husker en situation, hvor jeg opdagede hans storhed. Det var, vi sad tre og drak te og spiste ostemad hos Martinus. Det var Rolf og Misha og jeg. Og det var oppe i Martinus' stue på Marienlandsvej på instituttet, hvor Martinus som altid fortæller om kosmologi. Og hvor jeg pludselig registrerede, at nu sagde han et eller andet, som for mig lød, nå ja, det er klart, det er sådan, men Misha sad og hoppede i stolen og blev meget inspireret. Så opdagede jeg, at jamen, han snakkede videre om kosmologi, men så var det pludselig Rolf, der sad og hoppede i stolen og var meget inspireret og lyttede intenst. Og så opdagede jeg pludselig, det var mig selv, der sad og lyttede meget inspireret og intenst. Og så gik den over til Misha igen, så han faktisk cirkulerede og inspirerede os alle tre efter tur, afhængig af, hvor vi stod og hvad vi interesserede os for. Og det var ganske forunderligt. Jeg forstår ikke, hvordan han kunne, og jeg har aldrig set nogen andre gøre det, hverken før eller siden. Følte du, at han ligesom kunne kigge igennem dig? Altså sådan gennemskue eller indføle sig i hvad du tænkte og følte?
Nej, fordi Martinus var jo til stede som repræsentant for sin kosmologi, men jeg fornemmede jo aldrig hans behov. Han var altid han var sin kosmologi, og der var ikke noget. Nej, du giver billedet af jeg får fantasien om billedet af en lidt autoritær person, som kigger ind og skuer et eller andet, og det gjorde han ikke. Nej. Det er absolut ikke mit indtryk, at han nogensinde gjorde det. At han har kunnet se det, mange ting, det tvivler jeg ikke om. Men det var aldrig noget, han gav til skue. Altså, derfor er jeg aldrig kommet til Martinus med et problem, men jeg har altid registreret mig selv som gående derfra med en mund, der sang på læben, og en boblende følelse af fryd og glæde over livet. Han kunne tale med alle, med høj og lav, med ung og gammel. Og det er jo netop en umådelig fortjeneste. Så han kunne indstille sig på andre mennesker. Og jo også indrette sin tale efter dem. Jeg kan se, når han kom her, så kunne han samtidig have lyst til, at vi skulle bare have en hyggelig og en morsom aften. Han kunne godt lide vittigheder. Samtidig kunne han være træt. Og så sagde vi, du ikke lige hvile lidt? Og så lagde vi ham ind på Jenses seng, og så drak vi te bagefter. Og så kunne han være indstillet på, at vi spurgte. Men uden at det skulle være plagsomt for ham. Og så begyndte han jo at fortælle analyser. Og det var jo pragtfuldt, og tiden fløj. Og hvor har vi dog hørt umådeligt meget, og aldrig nok. Ved mange af disse teaftener, der var en, der stadigvæk var ryger, og som af forskellige grunde ikke kunne hamle op med at skulle lægge det fra sig. Og vedkommende sad altså lige ved siden af ham og osede ham op i hovedet, og han ikke så meget så nævnte det med kny overhovedet. Ikke engang med noget med, kunne du flytte det der, eller hvorfor holder du ikke op med det der? Overhovedet ikke. Ikke med en trækning overhovedet. Og det er da klart, det har generet ham. Det gjorde det selvfølgelig. Ja, det måtte det have. Kunne Martinus se gennem mennesker? Ja, meget. Også rigtig, rigtig meget. Når man tænkte noget, eller måske bare sagde et eller andet, som han så sagde til mig. Der var et eller andet, to hårde sten maler ikke godt sammen. Nej. Det skal være hårdt og blødt. I hvert fald også med franskbrød og knækbrød, det kunne han godt lide. Hårdt og blødt sammen. Så der kom altså hans dybe visdom til udtryk. Ja. Også hvis man måske var lidt ked af et eller andet, så sagde han, lad hundene gø, imens kører karavanen forbi. Og det er jo også meget fint, ikke? Videre. Og man kan opleve ham, og det var jeg meget forbavset over i starten. Fordi jeg kom sammen med Martinus for at være hos frisøren. Hvordan hed hun dog? Olga Esman. Esman var det. Det tror jeg nok Esman. Han var frisør. Og det var Martinus frisør. Og så kunne det være, at Olga sagde, nå, Martinus, jeg synes nu, at det er længe siden, du har været hos mig. Ja, det er fint, sagde Martinus. Så kommer vi næste gang, så har Singelsen har lagt det til rette, at nogle mennesker kommer med. Og så gik vi efter biografen, eller vi har været i teaterstykker, eller sådan noget. Ikke? Så gik vi ud til fru Esman, sammen med manden. Og så kunne det ske, og det er virkelig sket, at det var et problem, som har været i fjernsyn. Som virkelig var et problem. Jeg kan ikke huske, hvad det var, men i hvert fald, jeg kan huske, at jeg dengang blev meget forbavset over, at jeg har hørt Martinus tale, og det var helt i starten, at jeg kom sammen med Martinus, hører ham tale om det samme tema over for en frisør, og næste gang over for professor Hannemann. For den første gang, så hørte jeg fra Esman, og jeg tænkte, det lyder fornuftigt. Det er kærligt og retfærdigt, det er helt i orden. Da vi så kom til Hannemann, som alligevel er et helt andet menneske, så pludselig tænkte jeg, hvad gør han du nu? Han siger noget helt andet. Og det tog tid for mig, inden jeg blev klar over, at han kunne simpelthen pejle ind på sindet af menneskene og finde ud af, hvordan de mennesker var, så at de temaer de kunne behandles på det niveau, eller med de mennesker på det niveau, eller med det ordbrug, eller det ordforråd, sådan det er, ikke?
som den mest fuldkomne Peter K. Det er det. Han elskede mennesker, men han havde ikke nogen favoritter. Men når man stod over for ham, så var det den, han talte med, der var vigtig. Og det er jo noget, man ønsker, hver gang man taler med et menneske, ikke? At de er til stede. Så følte man, at han var helt koncentreret om... Du følte, han var helt koncentreret om dig, når du talte med ham? Ja, ja. Han stod der og deklamerede digte for mig. Der kan du tro, han var til stede. Og det var jeg også. Men han var meget til stede, og han var meget nærværende. Og han... jeg havde anskaffet mig en lille hund. Okay, uden at spørge, det burde jeg måske have gjort. Men jeg følte egentlig, Pia og jeg, vi måtte have et eller andet. Han sagde, du skulle nok have spurgt. Nå, ja. Nå, ja, men du vil godt have noget levende, siger han så. Han kunne ligesom mærke. Men den her lille hund, sagde han, den kan altså ikke forstå, hvis ikke den må spise med. Så du må tage den skål med herud på verandaen, så den føler, at den vil også gerne være med. Og den var meget glad for Martinus. Den kunne mærke forskel. Og han klappede den jo om aftenen der ved aftenteen. Så sagde han til sidst til den, så nu får du ikke flere klap. Husk, du er blandt guder. Og så lagde den så. Men så de efterfølgende sommer, der kom vi jo til Klint og gik tur med Martinus. Jeg har indtryk af, at Martinus var meget glad for, at vi unge mennesker kom. Jeg husker specielt en gang, hvor vi... Det var nok ude i Sommerup Skov, vi sad i sådan en lysning. Vi dannede kreds med Martinus i en lysning. Og så slår Martinus ud med hånden, så siger han, ja, nu kan jeg jo så spørge om lige, hvad I vil. Og det gjorde vi så. Men der var altså... Der var nogen af os, der stillede altså nogle meget prekære og personlige spørgsmål. Så jeg tænkte, nej, det her, det er altså for meget. Men det tog Martinus sig overhovedet ikke af. Han svarede prompte på det alt sammen. Der var ingen filtre overhovedet. Og så husker jeg, at på vejen derud, at så, der krympede Martinus sig sådan nogle gange. Sådan, jeg kunne ikke forstå, hvad det var, sådan der var los. Men så viste det sig, at det var ubehageligt, meget ubehageligt for ham at træde på de der snegle. Men som han sagde, på jorden skal man skal jo gå på jorden. Det kan jeg ikke undgå. Så. Jeg kan huske, han fortalte om og grinede af, hvordan han lavede nogle alenlange sætninger til at begynde med. For han vidste jo ikke, hvordan han skulle få det skrevet ned. Og jeg mener, han... Ja, der var vist en sætning på over en side eller sådan noget lignende. Ja. Det eneste, jeg kan huske, det er omkring skriveprocessen, at han blev bebrejdet sine alenlange sætninger, hvor han så sagde, at kravet om korte sætninger er hukommelsesevnens falliterklæring. Og det var sådan, han forholdt sig til det. Og så i starten var det jo meningen, at han ikke selv ville have skrevet, men ret hurtigt erkendte han, at han selv måtte skrive. Og det gjorde han så. Og så... tror jeg nok, han lod sig ikke lægge under for nogle grammatiske krav om korte sætninger. Han skrev som han skrev. Hvordan har du oplevet, at Martinus blev angrebet, og hvordan han reagerede på det? Jeg har hørt, at Martinus i nogle år blev angrebet. Og disse angreb kunne jo have forskellige begrundelser. Nogle kunne jo angribe ham for, at hans måde at skrive på, at han gentog sig selv, og han skrev alt for omstændeligt. Og det har han jo så skriftligt redegjort for, hvorfor han gør det. Nemlig fordi, at han belyser tingene fra flest mulige synspunkter. Han prøver at tænke igennem, hvad kan folk indvende imod denne her analyse, og så prøver han at betragte den fra et andet synspunkt. Så hver gang han har skrevet analyserne fra en anden side, så er der kommet ligesom nogle flere facetter med, endnu flere indsvandsvinkler, for at de på længere sigt ikke skulle kunne misforstås. Så har man jo også angrebet ham for ting, hvor man ikke har kunnet se hele hans verdensbillede i sin helhed.
Og det har jo så indebåret, at han synes på et meget tydeligt tidspunkt, at han så skulle til Gennegi, jamen livets bog Benet, det er ikke mit værk. Mit værk, det omfatter en hel masse andre bind, og derfor har han lavet dette symbol i 1933, der nu hedder symbol 43, om hvordan vil hele hans verdensbillede være, når han i årenes løb får lejlighed til at komplettere det mere og mere. Når nogen har sagt et eller andet personligt, det har han jo taget helt afslappet på, fordi han hele tiden holder fast ved, og det har han også sagt ved alle mulige møder, samarbejdsmøder og bestyrelsesmøder. Jamen, jeg har aldrig kritiseret nogen. Jeg har altid taget alle i forsvar. Også dem, der kritiserer mig, dem forsvarer jeg også. Og det synes jeg er meget fint, at han udtaler sig positivt om dem, der kritiserer ham.